det passer sgu meget godt. Ja, Simon, han er lige smuttet 5 minutter. Han skulle over på planteskolen og hente noget Oasis. Jeg har fået lavet en rimelig maskulin buket med feminine træk. Men nok snak om det. Det er blevet tid til en gæst. Han hedder Nacho Baronen, og han har vist nok et pizzeria nede i Køge. Hallo. Hej. Kan jeg komme på en? Ja, sagtens. Der er frit slag. Du må måske blive roder lidt, men vi har blomsterdag. Hold da fest. Det må jeg nok sige. Værsgo at sidde ned, hvis du kan komme til for blomsterne. Ja, det... Nacho Baronen. Det er forkert. Det er rigtigt udtalt, ikke? Nacho Baronen. Jo, Nacho Baronen pizzeria var hos Køge på nummer 62 60 hvem du kommer af. Okay. Men tak fordi du kunne komme. Jeg er en meget liderlig mand på mangle. På kurset. Okay. Men det er jo i og for sig også udmærket jo. Ja. Du har jo et lidt specielt spisested. Ja, jeg har... Kan du fortælle lidt om det? Ja, jeg har... Nacho Baronens pizza var hos Køge, var 60-80-60-100. Nu kommer jeg, så kører pizza denne. Og så dejligt, så med kamphunden. Ja, så pizza og kaviar, hummer sandwich med rugbrød og mad. Og så kommer kamphunden og spiser ham. Hvad serverer du så der? Så kan, hvis du ringer ned på 83 hos Køvej nummer pizza, Nachos Barones Carlo, så de her 80-400 nu kommer, så kan du få store hummer med sandwich med, og så kaviar på, og så... Hvad med pizza? Nej. Ingen pizza? Jo, jeg kan... Og så kamphunden kommer med pizza ud til 60-94 hos Køvej nummer, nu pizza med, og så hvis du mangler. Så piske på pizza, hvis du mangler. Hvilken? Padrone, Nimone. Jeg er fra Italien. Okay. Er du glad for det? Ja, så kan jeg komme på et diskotek. På dit eget diskotek? Så kan jeg komme på et diskotek. Hvis de kommer ned på pizzavej, så kan jeg købe personer til dem, så får de baron med hummer. Så kan de komme ind til mig på spis. Okay. Mangler. Nu forstår jeg det altså. Du har et pizzeria. Men så vil vi skal held og lykke fremover med pizzeriaet. Ja. Må jeg godt vise noget? Ja. Jeg har ikke nogen navl. Okay. Hvorfor har du ikke det? Det er for dyrt. Okay. Ja. Men tak fordi du kom. Så jeg ved, at min kollega Simon kommer tilbage lige om lidt. Og jeg skal lige have bundet den her færdig, så jeg håber, du kan finde ud selv. Ja, det kan jeg godt. Farvel. Tak fordi du kiggede forbi. Ja. Det var lærerigt.